kæft, Jacob. I dag vil vi lave Vinbus Challenge. Jeg kan ikke lugte noget. Kan du noget? Ja, det lugter bare kaffe. Okay. Lad os lige se. Det er jo mega klam. Det går nok. Okay, jeg vil gerne starte med den lysegrønne, for den ser ikke mega klam ud. Okay. Okay. Og det er enten lawn clippings eller lime. Yes. Jeg prøver. Jeg fik lime. Ja. Okay, jeg vælger. Vi tager den hvide, det ser pænt ud. Hvad er det? Jeg ved ikke, det kan vælges bagefter. Her. Baby wipes eller coconut. Jeg får den klamme nu. For helvede, den æder du. Den æder du. Det er der på min. Er du klar? Jeg spiser den allerede. Nå. Booger eller juicy pære? Hvad booger? Hvad booger? Er den lille? Ja. Og det er enten canned dog food eller chocolate pudding. Please, jeg vil gerne have chocolate pudding nu. Jeg vil ikke smage noget. Nej, jeg fik chokolade. Det er så smidt med chokolade. Jeg synes simpelthen, jeg kan få nogle af de dårlige nu. Ja, det er ikke fair. Okay. Enten toothpaste eller hvad? Berry blue, jeg ved ikke. Ja. Nå, bluebær. Bob Nå, det var blåbær. et eller andet chokolade. Nej, stik. Er det for tandpasta? Åh, det er godt. Ja, den smager så klam. Så rød. Ja, den der. Ej, nej, for det er med bræk. Jeg vil ikke smage bræk. Men der får vi bræk så. Nej. Okay, skål. Vent. Det her, det er Stinky Socks eller Tutti Frutti. Jeg ved ikke, det smager mærkeligt. Angst at smage det. Det smager ikke, så er det godt. Det smager sådan dyrmad. Altså, den lugter dyrmad. Bræk eller fersk. Det smager fint nok. Ej, der skal bare sådan noget saft ud af den. Min smager godt. Selv den gode lyder klam. Popcorn, det lyder sgu da også fucking klam. Jeg køber til den gode. Rødden æg eller popcorn. Ad. Jeg har lige spist bræk, Sarah. Det er meningen, du skal reagere. Det sker ikke noget. Det er bare